Hej sammen, velkommen til endnu et afsnit Little Nightmare. Sidste gang kom vi ud af det her fængsel, og jeg synes bare, vi skal hoppe direkte ind i det og se, hvad der kommer til at ske den her gang, for jeg har ingen idé om, hvor vi er og hvad vi skal. Og jo, jeg ved, at vi skal flygte fra det her sted, men nu må vi se. Så vi er lige kommet ud af fængslet her. Det er de kaldte fængslet, men jeg synes nu også, det lignede et fængsel. Der er rimelig mange bure og alt muligt. Det var ret ulækkert faktisk. Okay, så vi har en dør her, og vi har en trappe op. Starter med døren. Se om der er noget her, vi skal. Lad være. Okay, men jeg skal sige, det ligner, der ikke helt vejen videre i hvert fald. Nej, jeg vil gerne åbne det. Kan vi dreje skærmen? Nej. Jeg kan ikke se, hvad der er derinde. Og her har vi nogle skuffer. Den kan vi ikke. Nej, træk den ud. Hop. Jeg har lidt svært ved deres hoppemekanisme her. Den er lidt irriterende. Hey, den kan vi tænde. Er der ikke kravle her? Nå. Vi tager lampen med. Hey, hvad med derop? Den kan vi ikke trække ud. Hvad så med den her? Yes! Nej. Op. Tis. Men kan du så hoppe op og tage fat i den der måske? Ja. Nå. Vi tager lampen med på tur. Med op ad trappen her. Og så er det nok den vej, vi skal. Det ser ud som, hun er ved. Sådan går jeg også på trapper jo. Det gør vi alle sammen. Det er lidt ærgerligt. Hvad er vi her? Ikke noget af værdi. Vi skal længere op. Jeg ved ikke engang, om det giver noget, at jeg tager den her lampe her med. Det gør det nok overhovedet ikke. Nej, for jeg kan ikke komme ind med den. Så. Jeg må spille tid at tage den lampe med. Hey, små venner. Kom ud og lege. Hvor blev det egentlig af? Okay, det siger lidt sig selv, det her. Man skal tage kufferten her ind. Træk i håndtaget. Det her, det er det, man har set i trailer og demoer og sådan noget. Wink. Sådan. Woohoo! Jeg ved ikke helt, hvad der siger sådan. Det er nok ikke rart. Hey, der er en nøgle. Her er der billeder af lidt af hvert. Ja. Ja. Vi bliver klogere og klogere. Det dør jeg skidt af, det der. Nej. Okay, hvad stop her? Ja, det er sådan en det er det der. Whoop. Den lyd kan jeg godt lide. Det betyder noget godt. Hvis man spørger mig. Nøgle. Øj, smask. Jeg skal lige se, om der er noget herovre, fordi den kan man klatre op af, den her. Jeg kan høre nogen, der løber. Ej. Ja.
Så kan man også dø. Smask. Jeg prøvede faktisk, jeg sigtede efter sengen. Det lykkedes så ikke. Okay. Kan vi så komme igennem herover nu? Og det har vi hele tiden kunnet, måske. Jeg tror bare, vi skal ned med den her nøgle, så det er måske en god idé at have den med. Det skulle vi også. Åh, oh, skal lige kravle op her. Oh yeah. Quick. Ja, lad os tage den med. Hvad skete der? Jeg skal så sige, hvorfor kan jeg ikke komme ind? Smækker døren i, sådan bare låst igen. Nu lukker den. Nej, den er klam den her, fordi den går i gang, når jeg... Hvordan får jeg den der? Jeg må kunne tage noget af den her, og tage en papkasse eller et eller andet. Hvad har vi her? Jeg skal have noget, jeg kan tage fat i. Men jeg skal ikke kravle op, jeg skal tage fat i det. Tag fat. Træk. Det kan du ikke. Kan jeg kaste den derop så? Ah. Okay, så man kan godt kaste lidt længere, hvis man, eller der hvor hun kigger hen, at det er et rum, der kom frem her. Okay. Hey, jeg skal bruge Jeppe, katten. Selvfølgelig. Til at trykke på knappen. Der er det. Down we go. Ding. Alt mærkt her. Åh. Oh. Jeg er nu sulten igen. Jamen, så skal vi jo have noget mad. På en eller anden måde. Jeg må bare løbe videre og se, om der kommer noget, fordi det... ved jeg, det har jeg ikke lige... Tænd den der. Kom nu. Tak. Vi må videre og håbe, der kommer nogen med mad til os, ligesom sidst. Hallo, hvor er McDonald's? Nå ja. Sulten har jeg ikke været længe i hvert fald. Men hvad gør vi? Please se, der er et stykke ost eller et eller andet. Der, der er mad der. Food. Men så bliver jeg da fanget her. Nå, vi bliver nødt til at tage det. Vi er sultne. Man ved ligesom godt, at den her låg, den bliver lukket nu, ikke? Ja. Nå, vi fik mad. Vi skal se positivt på det. Vi fik spist noget mad. Og vi er ikke sultne mere. Men nu skal vi finde en vej ud. Den kommer nok nu. Der var vi sgu da heldige, at det var så dårligt lavet. Nå, hvad har vi herovre?
Et håndtag, ja. Kan jeg tage fat i det der? Yes. Bare lave det, der sidder en inde i, man ikke lige kan hjælpe ud. Kan man hjælpe den der person? Nej. Det er bare ærgerligt. Every man for himself. Okay, den lukker igen. Hvis den gør det, så jeg, at der var en sprække herovre, så lad os lige se, om der ikke er noget herinde, inden vi går videre. Jeg synes i hvert fald, det er dumt ikke lige at tjekke alting ud. Ja, der er ikke noget. Hvad sker der så? Der er meget langt ned, når den ikke siger nogen lyd. Nå, vi må nok hellere gå tilbage. Der kunne vi ikke, den vej kunne vi ikke komme. Men det vil sige, at vi skal hoppe op, og så lige vente til døren er helt åben, ser det ud til. Og så skal vi gønne os helt vildt. Vi kan også gøre sådan her. Whoop. Jeg skal ikke dø. Wow. Okay, måske jeg skal dø. Det er noget med, man kan klatre på den her. Jamen, der er ikke noget her. Se, der var vi jo heldige. ja. Eller det ved jeg ikke rigtigt, om vi var. Det må tiden jo vise. Sådan, så er der lidt lys. Altid vigtigt med lidt lys. Man kan se, hvad man laver. Jeg laver nok ikke rigtig noget godt her. Jeg synes lidt, der er lyden af noget. Den er lige der. Hvad laver den? Jeg tænker, at vi kravler op her i stedet for. Det kan jeg ikke. Goodbye. Tag 2. Jeg kan ikke lide den. Ej, gå væk med dig. Du er mega klam. Gå væk med dig. Nej! Skal du ikke lave noget andet derovre, grimme mand? Vi kan også bare løbe. Det tror jeg desværre bare er en rigtig dårlig idé. Det er fordi det her pisgulv, det knirker. Hvor går du hen? Skal jeg sådan bare ind i det der fængsel der? Okay. På stoffet kan han ikke høre mig. Sådan der. Har han hul i bukserne? Det er en jakke, han er på. Gå væk. Han har knas med nakken. Han er selvfølgelig også lidt sjovere ham. Og et meget underligt ansigt. Jeg tror, han er lidt blind også. Så langt, så godt. Ja, vi går bare videre. Nej, det er løgn. Jeg skulle lige til at sige, at han skal ikke herind. Kan han lige våge på.
Panik. Nej. Lad være med det. Hvorfor kommer der sko ned? Det er ulækkert. Hvad er døde menneskers sko? Noget jeg faktisk helt har glemt at sige, det er, at jeg normalt overhovedet ikke spiller noget spil, der er det mindste uhyggelige. Jeg selvfølgelig spille Limbo, men jeg ved ikke rigtig, om det er uhyggeligt på samme måde. Men jeg spiller aldrig uhyggelige spil. Og jeg har fornemmelsen, at jeg skal skynde mig derovre. Yep. Hvad skal jeg dig? Okay. Hopla. Op, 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 op. Ej, hvor kan jeg ikke lide den der. Hvordan kommer jeg helt derover? Okay. Men det er jo noget med bare at løbe, og så håbe på det bedste. Ej, nej, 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 det er lidt sjovt også. Lidt klamt, lidt sjovt. Men fordi man bliver sådan lidt... Det er ikke fordi, det er sådan helt vildt uhyggeligt, det er bare sådan lidt... Oh shit, det når jeg ikke. Ej, nej, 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 løb! Løb! Jeg skal nok nå det her. Nej, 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 han kommer tæt på nu. Ej, det er løgn. Hvad gør jeg her? Ind i kassen.